God aften. Den er 10 minutter i 9. Jeg har lige læst halvanden time i Toren. Det er så det, vi andre kalder de fem mosebøger. Jeg vil læse 3. mosebog. Her. Så klokken også 10 minutter i 9. Klokken er 10 minutter. Det betyder simpelthen, at Lidl sælger kage og brød. Om 10 minutter sælger Lidl kagebrød til halv pris. Der er også de der gode barbecue chips til 8 kroner. Der er cola til 5 kroner, så tænk på lige at cykle en tur til Lidl. Jeg har så lige købt 250 kroner i dag. Der var lidt over 500 tilbage på min bankbog, så altså næsten brugt halvdelen. Så jeg tænkte på lige at prøve at bruge min kassekreditkort. Lige bruge det. Det kan godt være, at der er 100 kroner tilbage eller sådan. Så hvis kortet bliver afvist, så vil jeg bruge min egen penge. Så lad os hoppe i nogle bukser. Og komme afsted. Så. Der er ikke så koldt nu. Altså, der er lang tid. Der er lang tid til, at min førtidspension kommer. Det er torsdag aften, kommer om 6 dage i onsdag morgen, der er så lang tid. Så pludselig så bruger nogle penge, så jeg skal lade mig bruge nogle penge i weekenden. Jamen så kunne vi løbe sådan nogle penge til mandag og tirsdag. Så er der lidt penge på mit bankbog. Min bankkonto. Mandag og tirsdag, der kommer penge, og onsdag, så har jeg cirka 3.000 tilbage. Og 3.000 tilbage, og om en uge. Så, gør ikke noget, tømmer den der kasker lidt der alligevel, måske kun 100 kroner tilbage eller så. Så gør altså ikke den store forskel. Og så har jeg lidt over 250 kroner tilbage. Så gemmer dem til weekend, til søndag og så. Så jeg skal også veje mig i morgen og godt se. Jeg har i hvert fald ikke tabt mig. Så lad os købe det chips og en slik 12 kroner eller sådan en. Har cola, så pølse ikke tage cola, det er så 8 kroner med pancho. Men 8 kroner, det er også 2 stykker kager. Så har masser af cola. Så pølse ikke købe cola. Købe noget, det jeg ikke har. Ja, så lad os købe bare sådan en chips. Og en chips og en slik og så 2 kager og så 2-3 kager 2 flygge eller sådan noget, så er det en kroner stykke, man får hvad der er. Så kan jeg jo skide af kroner, 10 kroner eller sådan noget. Så jeg kan se, der er tilbevis, det er også lige meget det vigtige af det her. Jeg har set tilbevis her, så det er nok bare det samme igen. Jeg kigger også på nyheder selv på Twitter og sådan.
Så vi kan også prøve at bruge, bare købe små ting nu, og så skal du have der penge også. På søndag, så skal vi lige igen på søndag. Brug mit kassekreditkort, jeg har her. Så lad os gøre det. Bare køb to kager, køber bare to kager, så og to boller, så. Eller tre boller, det er det, der er billigt. En bolle koster altså kun 1,5 kroner. Så det er en halv pris. Så, jeg har også en derude på sidst. Det er sådan en der, jeg snakker om, koster 3 kroner normalt, koster 1,5 kroner sådan en. Og så 3 af dem bliver altså kun 4,5 kroner. Det bliver altså ikke mange penge. Så lad os så tage en mundfuld cola inden vi kører. Så der er jo lang tid til, men jeg har også mit shopkreditkort. Jeg vil ikke tage den i min punkt, for du skal ikke ud og hente en muld. Så lad os lade den være der, hvor den er. Og der shopkredit er der over 5.000 kroner på. Så vi skal ikke ud og købe en masse 100 kroner her i weekenden. Jeg mangler ikke noget, jeg har lige været lille. Jeg købte bare ikke nogen chips, jeg købte tre chili con carne. Chili con carne. Jeg købte to ris. Jeg købte margarine og købte mælk. Mælk til havregryn. Så kan jeg ikke huske, at jeg købte noget andet også. Jeg glemte også huske, jeg glemmer de der. Husk, vi har de der tortillaer med skinke. Så købte jeg jo de der frikadeller, der var mugge. Købte bato til netos og brusen. Jeg købte kødboller og risakari, 30 kroner har spist. Så med klokken er 9 nu. Så lad os komme afsted.